er det, vi skal i dag? Vi skal ud og kigge på vores potentielle nye bar. Vandhold 35. Rygter går på, at det er til den nælsum af 50.000 kroner. Men er det ikke voldsomt at starte med en 35 fods? Jo. Det må vi se på. Kunne du godt tænke den her båd, Jesus? Ja, jeg vil gerne have den. Men ikke til 150.000 kroner. Men 50.000 kroner. Det er... Kan vi det? 50.000 kroner, vi gør det. Kan vi få hende til at... Altså, hun var jo ikke helt afvisende. Men jeg tror ikke, vi får hende helt på 50. Skal vi ringe til hende? Ja. Det er et vigtigt opkæm. Ja, altså, man skal lave talepapir. Jeg føler, det er meget presset, der kan komme. Det er meget, der skal formidle handlerne her. Hej, Pernille, det er Vitus. Hej, Vitus. Mig og Trine, vi har siddet og snakket lidt sammen om båden der. Ja. Den var jo rigtig flot, synes vi. men vi er kommet frem, altså, Vi har desværre ikke flere penge end de der 50.000, fordi hvis der skal sættes i stand også, så... Det kan jeg godt se, at det bliver lidt af et projekt, så. Ja. Men jeg kan også godt forstå, at det er lidt lavt for dig. Ja, det kan nok lade sig gøre. Nej. Det kan vi nok ikke få til at hænge sammen, nej. Det er helt fint. Men vi vil gerne høre, hvad den kan komme ned på, for så kan det jo være, at vi kan knokle... Hvor ligger jeres smertegrænse, for det har jeg måske ikke lige sådan helt overvejet. Altså, den ligger på 50.000, men okay. Ja, altså, hvis det bliver 10.000 over, så må vi jo prøve, ja. Eller sådan, det vil jeg gerne prøve, men du må lige se, hvad han siger til det om Christian der. Ja, men det skal nok, ja. Men det tror jeg ikke, I skal regne med. Jamen, det er super. Vi venter i spænding. Ja, det er godt, ja, okay. Det er godt, ja. Hej. Det kan jo ikke ske. Vi er blevet 100.000 lavere. Ja. 150 til 100.000 lavere. Ja, hvor er det pinligt. Ja. Ja, vi har sendt regnet på det, og... Vi sidder regnet på det, og vi har ikke nogen penge. Vi står på SU. Vi er bare studerende. Så er tilbage til bimsebådene. LOL. Det kommer ikke til at ske. Ja. Vi prøver lige ud. Over and out. Okay. Så køber vi både på center, skat. Ja. Er det det, ja. Er der noget, du vil fortælle? Bare lørdag morgen har vi købt en båd. Vi skal hjem og lave lektier.